Kom med en dag i vores rejse. Jeg startede dagen ud med at gå over i den her lounge, vi har, og finde et glas til min morgenmad. Vi spiser i den her lille stue, vi har. Jeg fik en bolle med noget smør, et grønt æble og noget mælk. Og min lille søster fik det her Coco Pops af en art. Og så fik vi børstet vores tænder. Jeg fik lavet de her franske flætninger af min mor, og de blev mega flotte. Og min lille søster fik de her sillebensflætninger, som også blev mega fine. Der kommer lige et outfit-check. Jeg havde min hvide top på, min cowboy shorts og et bikini indenunder. Nora havde sin Harry Potter t-shirt på, sin badedragt indenunder og sin Nike shorts på. Vi bor på det her resort, hvor der er mega dejlig swimmingpool. Der er udsigt ud til havet, mega dejligt, og strand. Så det er mega dejligt. Vi fik spillet noget bordfodbold, inden vi skulle afsted, så det var også mega hyggeligt. Her førede jeg 2-0, og her fører jeg 3-0. Det var dejligt. Og det endte ud med 5-0. Og så skulle vi afsted i vores bil, som vi ligesom har fået. Her, den er mega dejlig stor. Her var jeg så på vej ind i bilen, men så skulle jeg så ud efter noget vand, som vi havde glemt i fryseren. Vores vanddunk, som vi lige havde stillet ind. Så så gik jeg tilbage med den, og så kunne jeg så hoppe ind bagefter. Vi skulle ud til den her strand, som var mega dejlig, som vi havde været på. Og det var bare den bedste strand, der findes på Fiji. Altså, den var så god. Her får man så set, hvor stor bilen er, både foran. Så har vi vindue i loftet, og så har vi mig oversider. Og her får I så lige set bagagerummet. Her er så nogle små clips fra ud af vinduet, som jeg tog på vejen derhen. Det tog nok 2 timer-agtigt at køre derhen, men det var overhovedet ikke slemt. Vi har ligesom også fundet ud af, at man kan høre musik i bilen fra min telefon, så det gjorde det helt at spare endnu bedre. Og her kommer der bare lige en mega god transition. Stranden var bare mega dejlig. Der var lidt store bølger en gang imellem, men det var bare så dejligt. Stranden var bare helt hvid, og det var bare så flot. Og det var bare sådan dejligt. Man behøvede ikke at have badesko, fordi der var ikke så mange sådan koraller på bunden, og det var bare helt perfekt. Her kommer der lige nogle meget hyggelige clips af mig og Nora. Vandet var også bare helt klart og mega flot. Og det her, det var et klip af Nora, som synes, det var mega varmt herinde. Og det var det også. Så siger vi farvel til den her strand, og vi ses, stort set aldrig igen. Der var selvfølgelig mega flot, men også virkelig meget skrald på vejene og i siderne og sådan noget. Så det ødelægger lidt noget af det flotte.
Og ja, det var også en mega fin køretur hjem, og det var slet ikke noget problem. Man kan slet ikke se, hvor stejl den her bakke er, men den var så stejl. Altså sådan, det var lige før det løgn, hvor stejl den her bakke var. Til start med, så troede jeg faktisk ikke, vi ville komme op i den her bakke. Men vi klarede det altså. Det var faktisk så stejlt, at busserne kunne ikke komme ligesom op igen af den her bakke, så de holdt op for oven. Og der var faktisk også virkelig mange køer og heste, der bare sådan går frit. Her kan man lige se en meget flot traktor. De skoler, vi har kørt forbi, de ser alle sammen sådan her ud. De er meget farve og mega flotte, som man også kan se her. På vejen så stoppede vi lige ind. Mig og Nora, vi fik en KitKat. Nora fik en form for en sådan cola-agtigt. Jeg fik også sådan en iskaffe af en art. Og ja, og så også en KitKat, ja, selvfølgelig. Så. Og her kommer lige nogle meget godt clips, hvor jeg spiser, og vi drikker. Da jeg kom hjem, så fik jeg mig en mango smoothie og snakkede med en af mine veninder. Der begyndte virkelig også at regne på et tidspunkt, og det her, det var ikke engang særlig meget, der regnede. Det var altså også mega hyggeligt at sidde herinde for at høre på regnen. Det var så hyggeligt. Lige pludselig så gik jeg udenfor, og så begyndte der bare at regne helt vildt meget. Jeg gik min tur ind, og det var ikke engang særlig langt. Og I får også lige et klip af her, hvor man kan se lidt bedre, at der regner helt vildt meget. Men der regnede godt nok ikke mere end 5 minutter. Men jeg blev stadig drivvåd i de 10 sekunder, jeg gik udenfor. Og her kan man også se, hvor våd jeg faktisk blev. Der var lige et hurtigt outfit-check, min hvide trøje og min hørbukser, og vi gik afsted på restaurant, inden det begyndte at regne igen. Hurtigt outfit-check igen. Jeg tog en anden trøje på, hun tog sin gepardtrøje på og de samme shorts. Så tog vi sko på, og vi gik udenfor, og vi troede, der ville være ret koldt, men der var bare så fugtigt og klamt udenfor. Men vi gik afsted, eller vi kørte faktisk afsted. Jeg fik lige en overraskelse, da jeg kom ind i bilen. Og vi spiste altid på den her restaurant, hvor man kunne få indisk mad, og man kunne få alt muligt forskelligt mad. Der var, hvad man kalder Fiji Day, så vi var meget overrasket over, at der ikke var flere mennesker. Der var det her rugby i fjernsynet, som var faktisk ret spændende. Det er deres nationalsport, men det var sindssygt spændende, og jeg aner ikke, hvad de laver her. Men Nora, hun var meget interesseret i det. Der var den her, der dræbte insekter, som larmede så meget. Den sagde sådan hver gang. Til at drikke fik mig og Nora den her lemon squash, som var så god, som bare sådan, er der. Og de 2 gamle, de fik en øl. Det her var min mors mad, som ligner var virkelig, virkelig varmt. Og jeg filmede bare lige et klip af det. Men da vi var færdige med vores mad, så fik vi det egentlig bare resterne med hjem.
Da vi kom hjem, så var der blevet så mørkt, men alligevel så flot, så det er det jo ikke. Og det her var bare lige et klip fra dagen efter, som siger, ja, farvel og tak for I så med.